Vi er heroppe mobil på presseevent for Sony Action i Hjertet i København, hvor vi har fået mulighed for at lege lidt med nogle af de nyeste modeller fra Sony Action. Starter fra en ende af, så har vi her Sony Action Xperia XT Mini, som kommer på markedet næste uge i Danmark. Og det er en Android-model, som ifølge Sony Action er den mindste Android-model overhovedet på markedet. Og den kører Android 1.6, men som jeg ikke har lovet, at de kommer med en opdatering til 2.1 senere. Og ligesom den store X10, så bruger den Timescape og Mediascape, Sony Ericssons signaturapplikationer. Og Sony Ericsson har også oplyst, at en af de ting, de er glade for, er, at operatørerne, f.eks. TDC, Play, kan blive inkorporeret i Mediascape, således at man kan hente musik direkte ind i tjenesten. Hvis vi tager sammenligner her med den originale X10, så kan vi godt se, at den er noget mindre, og Sony Ericsson håber på at finde et helt nyt publikum. Smartphones har, som Sony Ericsson lige fortalte os, er jo sådan set blevet større og større gennem de sidste par år. Men kunderne vil egentlig gerne have noget, der er stadig mindre, så ved at lave nogle mindre modeller, så håber de på at kunne gøre lidt mindre skræmmende over for måske nye smartphone-brugere, nye smartphone-kunder, at tage springet til en smartphone. Og man må sige, at design og størrelse er sådan set også rigtig lækker på den her model. Den næste model, så tager jeg lidt videre, minder ARM. Den hedder X10 Mini Pro, og den er faktisk kun en lille smule større. Den er lidt tungere, men en lille smule større end X10 Mini. Og så har den et fuldt tastatur. Se her. Den kører også Android 1.6, og sådan set så er styresystemet fuldstændig samme, også med de specielle Sony Ericsson applikationer loaded ind på. Der er selvfølgelig det, at den så skifter til landskabsvisning, hvilket ikke umiddelbart er mulighed for på den anden. Men det er naturligvis, at man er nødt til at have det, når man har sådan en fuld tastatur som her. Men igen, er man måske ikke den store smartphone-bruger, men vil alligevel gerne have nogle af alle de her muligheder, som smartphone giver mulighed for, og skriver meget, så er det helt klart en telefon, der er værd at kigge på. Hvis man sammenligner igen med den originale X10, så er den altså den er lidt tykkere, men den er meget mindre og glider meget nemmere ned i lommen. X10 Mini Pro kom på markedet om cirka en måned, så vi må altså vente lidt længere på den. Prisen på X10 Mini bliver cirka 2.500, hvor prisen på Mini Pro med tastaturet bliver omkring 2.500. En ting, der også er værd at lægge mærke til, det er, at den kommer i forskellige farver. Bagsiden her, den kan pilles af, og man kan få den i en version, der kommer med sort. Og så med i pakken følger en rosa. Eller man kan få den i sort og sådan en, den er herovre, sølv. Og det sidste er, at man kan få en pakke med hvid og lime. Desværre bliver den røde version ikke i første omgang tilgængelig i Danmark. I stedet for kan man få X10 Mini Pro i en rød version. Det kommer en rød og sort version. Men det er muligt, at X10 Mini senere kommer i en rød version, eventuelt som en eksklusiv version hos en af operatørerne. Den sidste model, jeg tager et hurtigt kig på, det er Symbian-mobilen Vivas Pro, som minder meget om Vivas. Den har godt nok et fuldt tastatur, og så er kameraet så kun på 5 megapixel, men der er altså stadig HD-videooptagelse. Generelt så er den kun blevet en lille smule tykkere end Vivas-modellen, og den virker forholdsvis let for en smartphone med sin fuld tastatur. Den skulle komme på markedet også i næste uge til en pris på omkring 3.000 kroner.